Dette program følger 2 yngre og utilpassede fluefiskere og deres kamp for at få en topplacering i fiskekonkurrencen fjord til fjord. De håber dermed at opnå en større social anerkendelse blandt deres ligesindede. Der skal desværre gøres opmærksom på, at der forekommer anstødelige udtalelser fra de 2 fluefiskere. Det var hårdt, der fangede vi ikke en skid. 6 mand. Far, må godt komme ud og tisse. De indlogerer sig på Irenes værelser i Tranebjerg, hvor de modtages med hjertevarme og hjemlig hygge. Hej, velkommen til. Irene, hvad hedder I? Er det dig, der er Lasse? Det er Lasse. Hvad hedder du? Jeg hedder Simon. Det bliver sovlisten, fordi de er jo over på grund af konkurrencen jo. Nå, hvad er det for en konkurrence i skat? Det er en konkurrence, der hedder fjord til fjord. Alt går godt, indtil Gokken og Lusk begynder at digte historier. Så vi har bare altid handlet i Græbæksen. Siden hvornår? Hvor gammel var du dengang da? Det var tilbage i 1800-tallet, så det Du er 5. generation. Jamen, jeg har egentlig aldrig hørt om det, men nu gør. Men Irene er heldigvis et forstående og hjertevarmt menneske, der ikke lader sig mærke med noget. Gokke, nu må du sgu tage dig sammen. Ja. 3 klip. Min far tog altid meget med i Græbæksen. Det var bare det bedste, jeg vidste. Okay. Hvor ligger så Græbæksen? Den ligger i Aarhus. Okay. Eller lidt uden for Aarhus, det hedder Tri, ja. Så ind her. Vi holder herude nu. Nu skulle da for herovre, mand. Det er fordi, du er bakket. Nej, du vendte kortet på hovedet. Bemærket i den rå og uforsonlige tone, det er helt tydeligt, at fiskefeberen har grebet dem. Efter mange forhindringer og små skænderier når de frem til en lovende plads. Bundforholdene er bare perfekte, men der er ingen byttedyr. Måske er vandet endnu for koldt. Den flue, jeg har valgt her, den klistrer sig helt sammen, når den kommer i vand. Og så ligner den reje. Den bliver sådan lidt transparent. Jeg har ikke så meget forstand på pladsen, men rejer, det er der sgu mange steder. Det er sådan en sikker en, når man ikke kender pladsen. Lusk har gjort sig nogle tanker om årsagen til de manglende fisk. Gokken lugter af ost, mand. Kommer fisken væk. Pludselig sker der noget. Gokken har bid. Nyd lige dette spring i slow motion.
har vi en tyk lille blank øre på omkring de 40 cm. Den skal selvfølgelig bare have livet igen, eller have friheden tilbage. Det får den der. Man fornemmer klart en snert af misundelse i den latter. Men tiden går, og de mærker ikke flere fisk. Til sidst opgiver de pladsen og kører længere nordpå. Gorken er blevet træt og tager sig en lur i bilen, imens Nia Lusk sig afsted til en ny plads. Lusk har endnu ikke fået fisk, og han bander højlydt, mens han kæmper på de glatte sten. Yes! Men så er den der. Jeg tænker Desværre er den ikke særlig stor. Bemærk nu, hvad der sker inde bag ved Lusk. En stor havørred sniger sig rundt på det lave vand, og han opdager den aldrig. Næste dag starter Gorken og Lusk på den nordligste spids af Samsø. Her er masser af natur, en sjælden ringdrossel, rådyr og fasaner. Men her er også for meget vind, og de ender i Nordby. De slår sig ned ved gadekæret for at planlægge næste træk. Jeg hørte fiskeri i går, det var da ikke helt tosset. Nej. Det var fedt nok lige at få sådan mærke lidt i stangen på Samsø også. Det har jeg jo ikke prøvet før. Der står ikke. Jeg tænker før jeg kunne se et glimt. Pludselig får Gorken et massiv hug. Det var egentlig bare helt tilfældigt, at vi lige prøvede at se, om vi kunne tage en græskarpe i gadekarret her. Så tog den her hundepose med lort i. Den tog fluen. Og det er egentlig bare sådan en almindelig rejeflue, jeg bruger på kysten. Det har jeg prøvet før. Den tog den hårdt. Nå, men de bestemmer sig for at fiske på den plads, som Lusk fandt i aftes. Der er så lidt havørdernes hemmelighed over det. Har du taget noget med dig fra den film her? Fra filmen? Ja. Tror jeg. Filmen, ja. Altså, jeg kunne godt få brug for den der replik der, du ved. Den er lært fuldstændig. Hvad med dig? Har du... Nej, det er egentlig kun lang tid siden jeg har set det, men ja, jeg har taget den der med mig. Den er god, den der. Men det er mere, når jeg laver sådan en virkelig perfekt bøf på grillen. Ja. Medium. Så må man godt sige sig selv en gang.
Øj, den er god, den der. Det er herligt jo. Det er herligt jo. Ja, det er herligt jo. Sikke nogle bundforhold. Vandet er klart, solen skinner, men der er stadig ingen byttedyr. Der skal arbejdes hårdt og længe. Det er herligt jo. Den første, der får noget ud af anstrengelserne, er Lusk. Men det er heller ikke en konkurrencefisk. Det er langt over frokosttid, og de 2 fluefiskere nyder en velfortjent 3-retters menu, bestående af chips, øl og sodavand. Hvor står den, du fik, Lasse? Under måler. Igen. Jeg tror, jeg får fat i en god en. Men totalt mærkeligt. Trækker lige ind, og det slipper. Så jeg tager et nyt tag. Så kan jeg mærke, at fingeren den bliver strammet op. Så inden når for ved. Næste træk. Strammer jeg op. Og så ligger jeg linen på den åndssvage måde, så det faktisk giver linen samtidig med at give tændsmag. Den plante du har fat i, den står derude og vugger endnu. Om aftenen melder sulten sig igen, og de bestemmer sig for at holde en pause og tage på Don Juan Pizzeria i Ballen. Øj, den er god, den her. Man både mærker og ser tydeligt, hvordan et ordentligt måltid mad fjerner alle frustrationer. Resten af aftenen fisker de stædigt videre. Indvejningen af fangster til konkurrencen skal først finde sted næste dag kl. 12 foran Grejbæksen i Trige ved Aarhus. Jeg har øvet champagne med. Det var den weekend. Der er ikke mange fisk. Nej, men ved du hvad? Endnu vigtigere, så havde vi et par vigtige naturoplevelser. Det er det. Og vi har set en ringdrossel. Ja, lige præcis. Men, vi har fået nogle gode billeder af i hus af fisk, men tror vi. Så Okay med fisk, men små fisk. Så vi kan godt sige, at det har været en succes. Den idé, vi har om turen indtil videre, har det været en succes. Nu vi se virkeligheden på billeder. Vi fik fisk, vi fik friskblad. Ved du hvad? Oh my god! Øller! Hvor er du kameramanden, han vil have champagne? Jo!